En af de sædvanlige forhåndsfavoritter til Champions League-titlen er selvfølgelig FC Barcelona mod skotske Celtic. Det må de også møde for nogle år siden, hvor det blev en knusende 6-1-sejr hjemme på Camp Nou. Bliver det lige så voldsomt denne gang, Morten, tror du, eller hvordan ser du kampen? Jeg er ikke sikker, at det bliver 6-1, men vi er næsten ude i noget, hvor jeg vil sige, at Barcelona kan jo ikke undgå at vinde. Altså kun at spille på Barcelona, så vil jo ikke give mening. Så det kunne godt blive, en kamp, hvor de... hvor de knuser Celtic. Altså Celtic på en international skala er slet ikke det hold, som det var engang. Vi så også, hvordan de har enorme problemer med hold fra Kazakhstan og et hold fra Israel i playoff-kampen her. Altså, jeg tror, de får kæmpe problemer. Altså Barcelona er simpelthen i en anden kategori. Så vi skal op og have store sejre til Barcelona? Ja, det er i hvert fald det, jeg går efter. Det er det helt sikkert også. Fordi altså, Barcelona har det jo altid været sådan, at man vil have gruppespillet overstået så hurtigt som overhovedet muligt. Sådan var det under Guardiola, og sådan var det under Villanova, og sådan er det også under Luis Enrique. Man vil vinde de tre første kampe, og så vil man være sikker på at gå videre, og så kan man spille med reserven i kamp 5 eller 6. Hvad siger du, Per? Jeg står også og kigger på, skal jeg give Celtic 2 måls forspring, 3 måls forspring, 4 måls forspring. Altså man skal op og give dem 3 måls forspring, for at det begynder at batte noget, fordi jeg tror også på en stor sejr til Barcelona. Der er den der morsomme lille historie, da de for et par sæsoner siden slår dem med 2-1 på Celtic Park. Da statsene bagefter kommer op på selve kampen, der tror folk jo ikke deres egne øjne, fordi possession, den hed 11% possession til Celtic, 89% til Barcelona, og Celtic vandt altså kampen med 2-1. Jeg har kigget på de sidste par gange, hvor de har været på Camp Nou, der har de tabt 6-1 og 3-1. Og det er det der lille et-tal, som interesserer mig, fordi Barcelona laver jo notorisk en gang imellem nogle sjuskefejl, fordi det kan være fuldstændig ligegyldigt, så går vi bare op og scorer nogle flere mål. Og jeg var ude og kigge efter en enkelt lille scoring af Celtic, måske et trøstmål ved stillingen 5-0, den kan give mig odds 2,38. Så en enkelt scoring af Celtic, så har jeg også spænding hele kampen. Ja, det har du nemlig. Jeg har altså også gået på en stor sejr til Barcelona. Jeg giver Celtic 3 måls forspring, så spiller sådan en Asian Handicap, så vinder de 3-0, 4-1 eller hvad det er. Så er der penge i retur, men en stor sejr, så er der penge til mig.